Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Rieger. Her har vi fat i en rigtig flot pumps, lavet i den her flotte dusede blå. Det er lavet i imiteret skind, og der er huller og blonder her foran, som lidt til lidt pynt. Skoen går godt op omkring forfoden her, så har man noget, der lige skal skjules eller holdes på plads, så sidder den her altså rigtig godt. Der er velcro-rem, så den har et godt hold på foden, og indvendig er der en blød skindæksål, som former sig efter foden. Hælen er nem at gå på, den er let, og den giver efter, når man går. Blød og fleksibel under forfoden. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.